Og Saki. Og velkommen tilbage igen. Så er det ved at være på tide, vi hopper i nedre. Jeg tænker, vi skal lige have noget mere mad. Den hopper ikke over i den rigtige slot, men det går nok. Vi skal lige se. 8 stykker. Så der er det der jern. Vi skal ikke bruge det. Hopper vi det derinde i, så får vi lidt hurtigere ting. Okay. Vi kan også lige lave nogle flere pile. Sådan der. 53. Ja. Ikke dårligt. Med... Jeg ved ikke, hvorfor jeg smider det, men det gør vi. Vi kan også smide redstone. Yep. Nej. Alright, det der, det må være fint. Lad os lige splitte æblerne i tilfælde af den bokker og spiser det hele på en gang. Lad os tage vores skjold på. Og så hoppe ind. Og vi blokker. Okay. Så nu er vi ned der. Okay. Og... Er der i hvert fald ikke nogen, der er gået herop. Jeg beklager, at skjoldet det fylder rigtig meget, men det er... Det gør det. Nej. Se, er der nogen, der er kommet op herover? Hvem er der tilbage? En del tilbage. Det ligner, der er en, der har minet her, ikke? Nej. What? Er der ingen, der har været i nether? Det begynder at ligne, der ikke har været nogen. Nej, vi prøver den her vej. Nej, før den opad. Lidt. Lidt længere. Og nej. Okay. Så er vi stille og roligt. Hvor højt op er vi? Vi er på vej opad. Jeg håber bare ikke, der kommer lava ned i hovedet på. Oh, her har vi toppen. Skal vi se. Okay, det var ikke toppen. Begynder at tro, at vi ikke rigtig kommer så meget ud her. Vi tager lige den der herned. Placerer en blok, så vi ved, hvor vi kom ned henne. Du er ikke sur, vel? Okay, hold da op et chok, det fik. Der er glowstone. Jeg vil bare op. Helst uden at mine. Okay. Gør det ikke nemt, det her. Vi er ret mange tilbage egentlig. Ja. Det var her vi kom op, så lad os prøve at mine. Fire er vi på nu. Jeg er bare bange for, at der kommer lava ned. Hvordan vi tager... Blokket... Hvordan vi tager... Træblokket, selvom de brænder herover. Kan vi hurtigt skifte imellem dem? Oh, er vi oppe? Vi er oppe. Og ja, skal vi prøve at se, om vi kan finde noget fortress-agtigt herinde. Så vi kan få potions. Jeg tror, vi er de første i nether. Vi er bare ikke for langt væk, fordi så får jeg bare 100%. Det er ikke første gang, det sker.
placerer lige blokke sådan hister her, så vi ved, hvad for en vej vi skal for at komme tilbage igen. Altså umiddelbart, så havde det været rart, hvis der bare var en nether fortress sådan lige med det samme. Hvis der ikke er noget herover. Der er en ghast. Nej. Ej, rip det her. Vi hopper bare tilbage igen. Der er ikke... der er ikke noget værd herinde. Det skulle lige være for at få levels, men... det overgår vi ikke. Se, lad os komme ned igen. Og... hele vejen tilbage, og så måske, så ender vi over hos nogle andre snedeportal, som har lige været igennem, set at der, de var under jorden, og så gået tilbage igen, fordi at de ikke havde lyst til at grave op igen. Okay. Vi kan også gøre sådan her, så kan vi skyde samtidig med, at vi kan slå, agtigt. Okay. Vi kommer tilbage nu. Og med lidt held, så kan jeg finde hele vejen tilbage. Ah, det skulle ikke være så svært. Nej, det er lige her. Ej, vi gør sådan her. Og så blokker vi. Oh, Saki. Holy shit. Vi har vores vandspand. Saki, saki, saki. Jeg har ingen anelse om, hvor han er lige nu. Det er skidt. Han har bare spurtet væk. Spirit blev slået af bisse. Skal vi lige GG. Okay, så vi har fundet Saki. Han må have været i Nether. Okay. Og Saki har næsten fuldt liv. Og han har ild på sit våben. Det gør ondt. Lad os prøve ikke at komme i nærkontakt med ham, og så bare og bruge pil til ham. Se, jeg har ingen anelse om, hvad der er hernede. Så jeg tror, han er på hjemmebane. Var der noget her? Det er bange. Det er der er en vej op her. Se, lad os prøve at komme op her. Men der er en fælde. Okay. Hold da op, det er forvirrende sted det her. Hvem i alverden har minet her? Og synes det her, det var en god idé. Okay, vi skal ikke derud. Eller ikke der. The fuck er det her for et sted? Jamen helt... Saki, han må have blokket en eller anden vej eller sådan noget. Det er heller ikke den der vej der. Okay.
Men vi fik begge to et slag ind på hinanden. Vi har begge to mistet det liv. Åh, her. Jeg er bange for, at der kommer en baby efter. Jeg tror, vi er på den rette vej for at komme ud igen. Eller hvad? Åh, hvad er det her for et sted? Skal vi bare grave os op? Det kan godt være, at vi bare skal grave os op. Hvad lag er vi på? 44? Ja. Læg den der dernede i. Blokke. Fakler. Åh, oh, hvad skal vi have der? Fakler der. Så miner vi os op. Oh, jeg kan godt lide, at og jeg blev altså også virkelig bange, da Saki kom. Holy shit. Jeg var helt sikker på, at vi kom ud i vores egen portal der. Og så hørte jeg bare nogen, der spiste. Åh, ja. Vi hopper op, og så ser vi, hvad vi kan finde. Jeg er ret sikker på, at Saki kan slagte mig med det der svær der. Lad os prøve at lade være med at kæmpe for meget mod ham lige nu. Se om vi kan nakke nogle af de andre først. Måske. Jeg kunne ikke finde rundt dernede. Så vi finder ikke ham, hvis han er dernede endnu. Lad os prøve at komme op i stedet for. Sådan der. Nå, det var her. Okay, så nu er vi oppe på toppen. Jeg mistede lidt liv, men det går. Vi kan ikke se Saki umiddelbart. Vi skal se, hvor 0-0 henne. Det er den her vej, tror jeg. Ja, det er det. Ja, der er spawnet en zombie bag os. Og jeg er virkelig bange for, at Saki bare kommer op bagfra. Lige om lidt. Og de der kyllinger, de skræmte mig. Puh, er kyllinger. Hopper lige her. Og så er jeg lige næsten parkouren. Åh, ja. Det er lige blevet nat. Og der er XP dernede i vandet. Vi kan ikke blokke. Skelet derovre, den skal vi ikke overleje med. Rimelig tæt på. Okay, så midten er herovre. Se, nu kan vi finde midten. Se om der er nogen herovre. Og Grip blev nakket af Kasper. Ja. GG skriver vi lige. Nej, så vi har fundet midten, hvilket er fedt. Og der er en cobblestone blok der. Skeletter dernede. Zombie efter os. Så hop lidt rundt og kigge. Se om vi kan se noget. Oh. Okay. Det var farligt, det der. Jeg så ikke, der var et cobblestone blok her. Hvis cobblestone blok er det her. Ja.
Se, hvor vi skifter altså det der skjold ud der med kød. Jeg kan ikke se noget, når vi har den. Så ser vi bare, om vi kan finde nogen, eller nogle hunde, kunne også være fedt. Vi har overhovedet ikke guld nok til, nej. Åh, der kommer et skelet derovre. Løber lige lidt. Bare fordi, så bavser vi. Nej vel. Saki døde til en zombie, GG. Hold da. Det må være en vild zombie. Det må være en baby zombie med svær eller sådan noget. Så vi er tre tilbage, for Jensen tæller ikke, så Kasper, Bisse og mig. Åh, det er top 3 allerede. Åh, shit. Vi løber lidt her. Åh, skal lidt derovre. Og der var mere sikkert op i den hule, der var lavet der. Der er hernede. Og umiddelbart, så er der ikke nogen ulve hernede. Nej, overhovedet ikke nogen ulve. Så der, vi kan godt nok en zombie. Hej zombie. Sådan der. Og vi har stadig 9 diamanter. Burde vi hoppe ned og få lavet noget med dem? Jeg tror altså, vi gør. Mens det stadig er nat. Der får lige sat noget lys herinde. Okay, så lad os få sat turning table ned. Og så sætter vi en crafting table. Kan vi lave, eller vi laver en flere ting. Og vi laver et diamant svær. Det skader 7. 1,6 attack speed, så det er ikke ikke dårligt hår. Det er ikke sådan, jeg vil gøre. Vi bytter lidt op på ting. Så vi se, hvad vi kan få på det. Vi kan få sharpness og Bane of Art Parts. Ja, jeg tror, vi kører med sharpness. Sharpness 1, så er den 8 attack skade. Det er ret godt. Så kan vi stadig lave bukser, eller vi kan lave sko. Og vi kan lave sko. 3 armor. Eller vi kan lave hjelm. Det giver os 3 armer, hvor der er, så laver vi altså sko. Sådan der. Det, det er, hvad vi kan få på dem. Det de andre har protection 2. Og vi kan få protection på dem. Super. Okay. Hvad ellers? Hvis vi kan få nogle sugar canes, så kan vi begynde at opgradere vores vær her. Sådan der. Op her. Der var et skelet derovre. Der har vi ikke lyst til at lege med. Hopper vi herover i stedet for. Hvor der ikke er så mange skeletter. Og vi har vores enchanting table, ja. Se, nu kan vi one shot ting. Vi vil gerne have noget mutton. Noget kødet. Og der var sugar canes derovre, så vi kan faktisk lave bøger. Så det prøver vi lige. Se om vi kan få sharpness 2 eller sådan noget. Nå, han har fundet den der enchant i en kiste derovre. Det er det, han har gjort. Nej, og så er det den enchant bare gået til spilde. Ved han døde? Ja, der kommer lige lovlig mange zombier efter os lige nu. Og der er jo ikke. Og vi fik Monster Hunter der. Ja, lad os droppe et eller andet. Virkelig? Okay.
Det var den episode. Tusind tak, fordi I har set med, alle sammen. Vi ses i næste. Hej hej.